Det første opgave, opgave 1A, der er det juridiske område pant i løsøre til godehavner. Retskilden det er retspraksis, og problemstillingen omhandler pant i løsøre. I den her opgave, der er det Madsen, der låner fru Hilton 20.000 kroner imod håndpant i et diamantur og en Louis Vuitton-taske. Og hun skal så tilbagebetale de her 20.000 inden for 20 dage. I den her situation, der er det dermed Madsen, der er panthaver, og fru Hilton, der er pantgiver. I det her eksempel, der modtager Madsen så kun uret, da tasken den så senere bliver udleveret som håndpant til en konkurrent. De havde lavet den her aftale om, at fru Hilton skulle aflevere den 2 dage senere, men den er så i stedet gået til en konkurrent. I modsætning til Madsen, så har konkurrenten udført en effektiv rådighedsberøvelse, som er sikringsakten, når man snakker håndpant for løsøre. Og han har derfor ret til det pantsatte. Efter 25 dage i den her sag, hvor hun skulle betale efter 20 dage, har hun så dermed ikke betalt til tiden. Og så kan panthaver, som er Madsen, uden dom eller udlæg, søge sig fyldestgjort i pantet og benytte sig af den her fortrinsret til pantets værdi. Men da han kun har udført sikringsaktet for den ene af de to ting, er det kun den pant, han kan søge fyldestgørelse i. Og på grund af det, så vil Madsen, hvis ikke den her ene genstand kan opfylde hele restgælden, så vil han skulle henvende sig til fogedretten for at få resten af gælden betalt. Skal det betyde? Går du ind i midten? Kan du ikke bare lipsynge ind i midten? Yes. 17b. Når en virksomhed eller privatperson pantsætter løsøregenstande, kan det ske på 2 måder, nemlig håndpant og underpant. Ved håndpant der forstås pant, hvor der kræves rådighedsberøvelse for, at panthaver kan gardere sig mod, at andre forsøger at få en bedre ret til pantet. Den her rådighedsberøvelse skal være effektiv, og pantsætter kan dermed ikke råde over det pantsatte. Der er her 3 muligheder. Man kan enten gøre det ved fysisk overgivelse. Der er også fysisk overgivelse til tredjemand, som ikke må overgive det til pantsætter. Og så til sidst opbevaring i et låst rum, hvor panthaver og pantsætter har en nøgle, som var det hans eget. Betaler pantsætter ikke til tiden, kan panthaver uden dom eller udlæg sørge sig fyldestgjort i pantet ved at pantet bortsælges på en offentlig auktion. Indbringer salg mere end panthaver har til gode, så skal restbeløbet altså afleveres til pantsætter. Indbringer salg mindre end skylden, kan panthaver som hovedregel forlange resten af gælden betalt. Yes, og ved underpant, så i løsøre, så forstås pant altså som det, der sker ved oprettelse af løsørepantebrev. Altså i det her tilfælde, så sikrer klagten altså tinglysning. Altså registrering i offentlig register, hvilket sker i tinglysningsretten i gode gamle Hobro. Tinglysning af løsøregenstande er kun gældende i 10 år, så det skyldes altså, at de her aktiver, eller hvad man siger, de har kortere levetid, og derefter så bortfalder de altså. Ved panthaver, ved petis kan panthaver få sine penge med en dom. Da panthaver ikke har de pantsatte, må der først foretages udlæg i fogedretten, hvorefter pantgenstand sælges på tvangsauktion. Her kan panthaver så købe det her på den her tvangsauktion her. Et tilgodehavende kaldes juridisk en fordring, og gældsbrev de deles igen i omsætningsgældsbreve, f.eks. pantbreve og pant i fast ejendom, ordregældsbreve osv. Og simple gældsbreve. Og omsætningsgældsbreve sikres ved rådighedsberøvelse. Når der er tale om rådighedsberøvelse af fordringen, bruges udtrykket i hændehævelse. Det betyder, at atomsætningsgældsbrevet skal overgives til panthaveren. Er til omsætningsgældsbrevet knyttet terminsbehandlinger,
er der hensigt på at denunciere, altså sådan give meddelelse til debitor ifølge gældsbrevet. Så panthaver kan modtage terminsbetalingerne. De vil blive betragtet som afdrag på gælden mellem panthaver og pantsætter. Almindelige eller de her simple fordringer og simple gældsbreve kræver panthavers meddelelse, altså den her demonisation til debitor, før panthaver faktisk skal sikre sin ret. Her er det ligegyldigt, hvor selve gældsbrevet egentlig er. Panthaveren kan uden dom og uden udlæg realisere de fordringer, han har i sin rådighed via transaktion. Ses.